Hvad så YouTube? Jeg er tilbage med Magnus' eventyr, episode 2. Eller Minecraft med Magnus, episode 2. Og vi sluttede her sidste gang, som I vel kan huske. Og vi var i gang med at fjerne lidt sand og sådan her. Det begynder vi så også lige på igen her. Det er bare lidt irriterende at se ud til, at vi rigtig kan få nogle dyr for dem. Og når vi ikke kan dræbe nogle køer, eller når vi ikke kan få nogle køer, det betyder bare, så kan vi ikke få bogreol eller nok bogreol. Så må vi bare gå til at vide med på et tidspunkt, og så bare gå rigtig langt væk, og så fælde køer, og så bare lige meget hvor langt væk det er, så gå tilbage til hjemmet. Eller så lige meget hvor langt væk det er, så gør vi det alligevel. Så må man bare gøre. Sådan der. Lad os lige få fladet lidt ud her. Okay, så. Jeg tror også lige, vi får fjernet det her. Ui, æbler, så bliver der sgu godt brug. Må have ægte æbler. Forhåbentlig får vi også gang i et fedt hus. Forhåbentlig. Jeg vil virkelig bare gerne have masser af XP af det. Og så få en diamant der, så jeg kan få diamanter, og så se, hvis jeg kan få hårdkød, så bliver jeg rigtig glad. Så hvis jeg får hårdkød, så går jeg... Oh, fuck. Der er også en zombie herovre. Den droppede sig ikke. Okay, det er et svampeland. Det er svampekøer, der er derovre, men det giver stadigvæk læder. Så der går vi over lidt senere. Skal vi bare få udryddet alle træerne, altså? Det kan vi lige så godt. Jeg har alligevel brug for en masse træer, så det kan lige så godt. Men vi skal nok også snart i gang med en farm med nogle, så vi kan få noget hvide og noget mere mad og sådan. Men jeg håber seriøst, der er nogle svampekøer derovre. Hvis vi bare får en kofarm, så er jeg glad. Meget glad. Vi har ikke brug for andet end en kofarm, altså. Seriøst. Kofarm, den gør bare alt for os. Den giver os mad, den kan lede, så vi kan lave bogreol, så vi kan tjene højere, og det er seriøst bare det vigtigste. Det er bare det vigtigste, jeg lever. Okay, 3 der. Lad os få sat det der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 4, 5. Ja. Okay. Jeg får mere som for 8. Vent lidt. Har en idé. Tag imod det der. Dup, dup, dup. Dup, dup, dup.
Okay, kom nu. Der. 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 Jeg tror, lad os lige få hurtigt for startet en mine. Ikke get any better. Okay. Let's get engaged. It's going down, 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 down. Feels us. Okay. It could get any better. Nice. Præcis hvad vi lige efter. Fedt, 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 fedt. Det er fedt, fedt, fedt. Så skal der adventure. Let's go on a big adventure. It could get any better. Okay. Det går faktisk meget godt indtil videre. Vi har kommet godt i gang med et hus. Vi har fundet dejligt mange ressourcer. Og vi er heldige med miner i dag. Vi skal lige have alt de her ressourcer, der er herovre først. Vi er dejligt heldige med miner. Og det er egentlig ikke dårligt, det er bare dejligt. Der. Det er nok kul. Og hvor er så lidt når det der? Jeg synes også bare, at så bjerg her et eller andet sted. Ikke get any better. 3, 4, 5, 6, 6 stykker jern. Okay. Kul. Det er så sjovt, fordi da jeg gik, jeg flyttede skole, men på min gamle skole, eller hele min klassefølgeskole, fordi at, de har lavet et eller andet om med klassen og sådan. Og så, da vi flyttede skole, så på den skole, den gamle skole, den som jeg havde gået på længst ud, der var en, der
hed Frederik, en som også spillet noget Minecraft dengang. Han gik i 6. på det tidspunkt. Og når han siger fakler, så siger han flakler. Flakler. Bare sådan lidt. Jeg har ikke nok kul til at lave nogle flakler. Det lyder så dumt, altså. Det er sindssygt. It get any better. Jan. It would get any better. Wait, der. Og der. Og blinket. Så der var så og diamanter. Nå, lad os gå væk derfra. Diamanter er ikke noget værd. Så vil man fandme også være så dum, altså. Så vil man være så dum at sige. Okay, der var diamanter. Nå, så går vi videre. Diamanter er ikke en skid værd. Jo, du kan lave den bedste slags hakke i spillet og svære det hele. Du kan lave sådan en, hvor du kan opgradere lidt våben, så det bliver meget bedre og sådan. Og yes, kul og ætterkul. Det er bare dejligt, at der er alt det kul. Jeg siger ikke, det er dårligt, der er alt det kul. Jeg siger, det er good. Goodie. It won't get any better. Okay, lad os tjekke den her, og så går vi op igen. Kommer vi bare herned. Okay, fucked up. Wait. Det der har jeg sgu da ikke sat. Det har jeg så åbenbart. Eller mærkeligt grund. Nå, okay. Nu blev videoen lidt for lang, men jeg tror, jeg slutter herfra. Vi ses i næste video.